er det en, altså, der lige skide sag. Velkommen til den 17. december. Og der er noget helt galt, Jonas. Det er jo, at vi har ikke fået ind på den her nu. Skal jeg lige have en øl imens? Du går ind og øl imens. Jeg henter øl imens. Vi har ikke fået indlåret her endnu. Det er selvfølgelig. Nu skal jeg lige prøve. Jeg kan se en sort kapsel. En sort kapsel? Fucking bajer, vi har med at gøre i dag. Hold nu op. Vi har den 17. december i dag, og velkommen til december. Det vi har med at gøre i dag, det er mere eller mindre det, man kalder for en special bajer. Det er det, vi kalder for en ty alive. Og Jonas, hvad er ty alive? Ty alive, det er Danmarks næstførende festival i Thy, ud over Thy Rock. Okay, så der er Thy Rock, så har vi også en festival, der hedder Thy Alive. Thy Alive. Og der har de simpelthen lavet en øl samarbejde med Thys Bryghus, som hedder økologisk IPA. Minder IPA, førstepladsen, her indtil videre. Det bliver spændende, det her. Det bliver faktisk fucking spændende. Skal jeg lige læse op? Ja. Thy økologisk Alive IPA er en ufiltreret Indian Pale Ale på 5,8%. Øllets friske smag og den livlige duft og aroma fra amerikansk centennial og Simcoe humle fremkalder en noget sommer- og festivalstemning. Det sælger kraftedme. Lad os åbne svinet, og lad os lige smage på lortet. Giv mig et glas. Vi får et glas. Og Jonas, jeg hælder lige så stille op. Til mig. Her har vi en ty alive. Lad os smage på særen. Den er faktisk lidt lys. Alt for meget skum, Kasper. Alt for meget skum. Jamen, det er godt. To fingre, du. To fingre. Jeps, det passer. Det passer faktisk. Og så, vi sætter den her ved siden af podiet, og så dufter vi på særerne. Dufter meget som førsteplads indtil videre, faktisk. I BA'en, endelig en PLL. Det gør den faktisk. Ja, den... Man kan se ufiltrerede pilsner, jamen jeg gør i dag. Og så er de som regel lys, synes jeg, når de er ufiltrerede, åbenbart. Jamen, de giver faktisk rimelig fucking god mening. Ja. At de er det. Men den er rimelig lys i huden. Skål. Og vi skåler, og vi smager på den her Thy Alive. Den er fucking god. Nej. Den er fucking god. Skal vi lige have sådan en? Skal vi lige have en god tår? En god tår. Altså der vil jeg jo sige. Der er smæk for skilling. Der er smæk for skilling på den der motherfucker der. Jeg er faktisk... Jeg synes, jeg er værdig. Jeg synes faktisk, den er bedre end bokken. Det synes jeg faktisk, den er. Der var jeg med ærlig og så sige, den er bedre end bokken. Den er ikke bedre end Porsche, og den er ikke bedre. Altså, jeg synes faktisk... Den er videre. Det der sker lige nu, det er at Kasper, han simpelthen tager det man hedder en pause, en pause for ølene, simpelthen. Hvad sker der? Breaking. Hvad fuck, vi lige ved at smage nok programmets bedste bajer indtil videre. Vi er tilbage om lidt. Kasper, hvad sker der, Kasper? Kasper, snak til mig, hvad sker der? Så, vi går videre. Og så har vi lige skiftet plads her et øjeblik. For den her Thy Alive,
Den tror jeg så lige kræfter mig et øjeblik med at ærligt erkende. Fordi den var bare god, må jeg sige. Jeg lige smage den en ekstra gang her. Jonas er ikke så vild med at have Christmas bug. Kan jeg godt mærke på. Men han er meget vild med den her Porsche Cool. Jeg synes jo, det er et godt podium. Jeg synes godt, at han kunne vælge Porsche Guld ned. Men ikke Christmas Bug. Der synes jeg ikke, vi er oppe endnu. Men vi må lige høre, hvad Jonas han siger til det, når han kommer ind igen. Og det tror jeg faktisk, han gør lige nu. Jonas, hvad siger du til det? En Porsche Guld skal ned. På en Tyr Live. Det er altså en festival, der prøver at hamle op med ty rock. Lucas Graham, Scarlet Pleasure, The Script, skulle have spillet i år, hvis det ikke havde været for corona. Kan vi lige bare lige off-camera, ikke? Ja. Ja, det skal være det. Jeg synes faktisk, den burde erstatte bokken. Uden påskuld? Ja, så tager vi... Jamen, jeg har jo også snakket om bokken, mens du var væk. Ja, bokken væk, og så live ind. Jeg synes jo bare, at vi skulle holde rækkefølgen og så sige... Jamen Porsen, altså helt ærligt, altså Porsen er jo bedre end bokken. Nej. Det synes du ikke, eller hvad? Det synes jeg ikke. Jeg synes ikke, Porsche Guld er bedre end bokken. Jeg synes bare, vi har lavet en fair rundskiftning her. Jonas? Jeg er faktisk en... Porsche Guld rører ned med en Kasper. Til fordel Kasper. For... Kasper. Ja? Vi kommer ikke til at drikke 24 øl. Det gør vi simpelthen ikke, fordi... Tyr Live! Jeg kører på sidste strå lige nu. Tyr Live, den rører ned til fordel for Porsche Guld. Nej, Porsche Guld rører ned. Tyr Live rører ikke ned. Porsche! Okay. Så, vi siger, at den bliver. Nej, hvor nu, hvad jeg siger. Porsche Guld rører væk. Og Tyr Live kommer ind som en tredje plads. Der kan man bare se. Der troede man lige. Ja. Man troede lige et øjeblik. Op med den. Den rører jeg Porsche Guld. Prøv at høre her, vi sender alt vores kærlighed, Jonas. Porsche Guld er en fucking fantastisk øl. Den har alle smagsnuancer, som du har brug for. Men Tyr Live, altså... Den kommer ind og overrasker lidt på en eller anden måde. Den kan kraftedeme noget. Det kan den bare. Og det kan den bare. Jonas, skål! Og så ses vi den 17. december. December. Tak for det.